Hos Ringtved har vi netop leveret det her flotte tag i Nykøbing. Det gamle tag, det trængte til en udskiftning. Heldigvis er vores tømrere Allan og Philip ikke kun gode til at samle ting. Vi begynder med undertaget, der er fundamentet for resten af taget. Tore, der er vores tømrerelev, kom højt til værs, men det giver gode lovmuskler. Vi gjorde klar til murede rykninger, og se bare, hvor flot de blev. Og værsgo, et nyt, flot tag.